Ja, far, men tag den roligt. Det skal nok komme. Og du får vej hjem til de gamle? Så jeg ved, det skulle snart det. Jeg tror ikke rigtig, jeg har lyst længere. Men ved du hvad? Jeg har et brev til din far, så kan du tage det med. Hej. Alexandra. Endelig. Hvor har vi savnet dig? Du har fået brev. Værsgo, tag det. Det er mærkeligt vejr, ikke? Hvordan går det med udstopningen? Jeg har taget fri fra museet et stykke tid. Der er nogle ting, der er vigtigere. Jeg ved godt, hvad du mener. Mor, jeg har sådan glædet os til, at du skulle komme. Hvor er hun så? Hun hviler sig lidt, Grene. Du ved, hun havde det jo ikke så godt, da du flyttede. Hvor længe er det siden, vi har set hinanden? Altså, det er 6 måneder siden, I smed mig ud, så... Ja, dengang var der liv i huset. Jeg går lige op på værelset og henter nogle ting. Ja, vent lidt. Vi har
lejet hele overetagen ud til en russisk student. Hvor er alle mine ting så? Jeg bar dem ned i kælderen. Hun ville gerne af med mig, hva'? Hvis jeg havde været jeres rigtige datter, så havde jeg aldrig lejet overetagen ud. Hold nu op, Alexandra. Du er vores rigtige datter. Hvad vil du have, mor, jeg skulle gøre? Du fester jo hele tiden. For myrekryb, når du taler sådan der. Tag det nu roligt. Vil du ikke have et glas? Sæt dig lige ned, vi skal tale sammen. Din mor er ved at dø. Hun har knoglekræft. Lægen mener, at hun højst har nogle måneder tilbage. Jeg har virkelig troet på, at hun skulle klare det. Ved du, hvad det værste er? Nej. Hun ved det ikke endnu. Lægen kommer om nogle dage og taler med hende. Jeg fortæller hende det. Jeg tror ikke, det er en god idé. Hvad mener du? Vi skal ikke heller lade lægen ordne det. Det kan jeg ikke leve med. Ja, nu er det altså ikke dig, der er i centrum. Men du tør jo ikke gøre det selv. Det er ikke dig, der afgør det her. Det er da heller ikke dig. Alexandra. Lille mus. Jeg havde det på fornemmelsen. Du skal vide, hvor meget jeg har savnet dig. Du ser så frisk ud. Er du tørstig? Ja. Jeg kan godt hjælpe dig med vandet.
Du stinker af sprut. Alexandra, det er altså ikke fest hver dag. Du skal ikke ende som sådan en alkoholiker, sådan en, som sidder på sådan en bænk. Far har fået dårlige nyheder. Var det derfor, han gik ud? Mor, det ser ikke godt ud. Jamen, jeg vidste det. Jeg har forberedt mig. Jeg har ordnet ting. Jeg vil ikke have, at der er nogen krokodiltårer til min begravelse. Nej. Og det her hår, det skal jeg beholde på. Det lover jeg. Så hent det, der er i den der vase derovre. Ja. Hvad er det for nogle piller? Det er min lille cocktail. Hvad mener du? Det er et stort ansvar at lægge på dine skuldre. Men jeg vil gerne bede om din hjælp. Til at sove ind. At sove ind? Smerterne er ulidelige. Du kan tage smertestillende. Jamen, kroppen vender sig til det. Du skal da bare tage nogle flere, noget mere. Jamen, Alexandra, jeg ligger her. Jeg bliver uduelig. Jeg sulter ihjel. Du vil da ikke have, at din mor skal ligge her og lide, vel? Du skal bare hjælpe mig med vandet, ikke? Jeg har brug for det vand for at skulle sluge de der skide piller, ikke? Hvordan kan du kræve det af din egen datter? Jeg vil aldrig gøre det. Du må spørge far om det. Far, han smutter altid, når det virkelig gælder. Det er der måske en grund til. Alexander, du skal lade være med at være så selvisk. Jeg ligger jo her. Jeg er ved at rådne væk. I styrer det her selv. Der er far. Du skal bare gå nu. Jeg vil slet ikke se dig mere.
forfærdeligt vejr, var. Ja. Kan jeg vide, om stokroserne de kan klare det? Det har jo været meget koldt i vinter. Man kan ikke se dem herfra. Jeg tror ikke, de klarer det. Skal jeg bare hjælpe dig med vandet? Ja. Jeg gør det for din skyld. Vi kan godt vente til i morgen, hvis du bedre. Nej, vi gør det nu. Vi gør det nu. Er du sikker, jeg kan sagtens vente? Nej, jeg er klar, hvis du er. Ja, du skal bare... Kan du også lige åbne dem der? Vi får dem ud her. Jeg er ked af, at jeg blev så vred før. Jeg er simpelthen så stolt af dig. Så... Det er okay. Ja, det er okay. Du skal bare sige til far, at jeg ikke orkede mere, ikke? Måske alligevel håb for os. Det her brev er fra en mand på Sydfyn, som jeg har kontaktet. Hvad fanden siger du? Du har været væk i 2 timer. Ja, det er sgu da lige meget. Det er jo godt nyt. Du fatter ingenting. Hold nu op. Han bruger alternative behandlingsmetoder. Helt udenom vores lægesystem. Der er flere eksempler på bedring. Hun sover nu. Jeg går ind og vækker hende. Hvorfor ventede I ikke på mig? Hun orkede ikke mere. Hvorfor skal du bestemme mellem liv og død? Hun gjorde det selv. Gider,
Alexandra. Hun kan jo ikke engang løfte glasset selv. Jeg troede, jeg gjorde det for mors skyld. Jeg ved ikke, hvad der er rigtigt og forkert mere. Det ødelægger det hele. Jeg ødelægger alt. Det er min skyld, alting.